sige. Jeg ved godt, at jeg ved, og det er selvfølgelig, folk, spillerne bruger forskellige energi og ressourcer. Sker der en helt væk næsten, ikke? Så men det er måske det, også nemmere, når man er verdens bedste kontor, når man kæmper om at gerne. Også bare parkeres, fordi det er ikke hendes niveau heller overhovedet. Og nu er der en ny turnering, og hun skal bare tro på det, fordi hun har vist spil, der gør, at hun blikfelt kan matche alle. Der er... nu vi nævner danske blikfelt på damesingen-kategorien, fordi hvis vi lige starter med, de ligger lidt længere nede i programmet blikfelt. Hun har altså en oversidekamp, fordi hun er seedet i første runde, så hun skal møde enten Kisona fra Malaysia eller Yidjit fra Tyrkiet. Og hende fra Malaysia. Hun er der ikke der. Hun er jo faktisk, som man tænker, blikfelt skal hun ikke kunne slå en badmintonspiller fra Tyrkiet, men de har altså nogle ganske fornuftige damesingle. Så der er blevet givet nogle pladser løbende stille og roligt sådan efter. Ja, fordi der er nogle nationer, der ikke har kigger på igen. Altså damesingen, hun skal altså til at med her, og som endelig hun har... Knap så godt. Tror du sådan en som Clara Sumendia, der er jo ikke... Så hun er trykket over at spille verdensmesterskab på hjemmebane. Helt klart noget, hun har set. Der foregår meget indvendigt inde i hendes hoved lige nu, som ikke er særlig positivt. Der er en, der gerne vil ud af banen igen. Hun bryder sig slet ikke om at være derinde lige nu. Til hun vil så gerne det her, men kan bare ikke. Kosketskaya. Kosketskaya. Ja. Det er heller ikke altid nemt med de navne. Nej, slet ikke, når... Det er spil mod Asumendi, men det er lidt det omvendte her. Fuldstændig. Det er lige nøjagtigt sådan en kamp, og hun står derovre. Det... Altså, simpelthen, det er nærmest ligegyldigt, hvad hun gør. Så gør hun det forkert. Og det er altså ikke en sjov fornemmelse at have, og den har hun altså i dag, Asumendi, og det... Carolina Marin, altså... hun er altså desværre ikke med, og det har lagt lidt af presset over på de andre spanier. Næsten ligger den i bunden af nettet. 21-11. 21-11. Altså aldrig i nærheden af noget. Den spanske kvinde og... Og den der, som du er inde på, den sidste der også. Syg for sagen. Jo, det gjorde den også. Den var endda et godt stykke ude.
hvordan de vil spille, og de er meget enige om tingene. Det får hende også til at blomstre lidt, synes jeg. Challenge unsuccessful. Først er i gang med lodtrækning og opvarmning nu her. Det er Mikkelsen og Rikke Søby, der møder et østrigsk par. Og danskerne, de er kæmpe favoritter, og det fungerer altså sådan her til VM. Er klar bag bane 3. Det vil altså ikke sige, at vi kan se en helt dansk kamp, men det betyder, at vi kan komme over og se... Rigtig godt. Jeg synes faktisk, de spillede godt, da vi var til Torl England, Mikkel og Søby. Spillede en rigtig god turnering der. Men en god start for dem har altid en betydning. Tom Chigel og Delphine Delrue. Ja. Men ikke et par, der ikke har været til at tale med. Nej, og de er også deres modstandere overliggende nu. 11-4, altså til den danske mixdouble, forhåbentlig på vej med Gilmour. Den var farlig, den var farlig. Så prøver vi også til at stille spørgsmål på vores tråd inde på Facebook. Delen af første runde, der spiller i dag, og så er det den anden halvdel, der spiller i morgen. Og Viktor Axelsen, han spiller sådan kamp 11, Bøger Borgsen kamp 12. Ja, så der er masser af danskere i løbet af dagen, der er som potentielt godt kunne vinde en medalje i Hersing. Virkelig en farlig modstander. Måske den værste lodtrækning i første runde, en spiller har fået. Ja, men det må han så også sidde og tænke. Hvorfor har jeg trukket Viktor? Præcis. Lige om lidt skulle jeg til at sige, men når vi rammer næste kamp her på bane 2, for der får vi altså... Oj, hvor en kæmpe. Nej. Ah, så gik den ikke. Der får en lukket Kirsty Gilmour.